Jeg har det super godt med flødeboller. Jeg elsker at lave dem. Jeg elsker at spise dem. Og derfor tænker jeg, at det var meget lettere at starte sin egen virksomhed, som ikke fokuserer på andet end at lave gourmetflødeboller. Jeg elsker kager, men lige så meget elsker jeg flødeboller. Altså, bare alt i det søde køkken er jo dejligt. Vi skal i dag udvikle Danmarks flødeboller, for at vi kan samle masser af penge ind til Danmarks indsamling. Vores Danmarks flødebolle er en flødebolle med passionfrugtsmag, og så er den overtrukket med mørk chokolade, og så er den pyntet med tørret morgenfrue og lidt guldstøv. Det er så her det ulempe at have briller på. Man skal købe Danmarks flødebolle, i det 25% af omsætningen går ubeskåret til Danmarks indsamling. Og derudover smager den godt. Vores flødebolle, vi har lavet i dag, den er blevet så lækker og så syrlig, og jamen, den skal bare smages. Og et lille pro-tip, det er, at man kan faktisk fryse de her flødeboller for ærlig, så man kan købe en masse og have på lær. Jeg håber, at vi får samlet så meget som muligt ind, og jeg glæder mig til at give en midtvejsstatus den 29. januar, hvor vi ses til Danmarks indsamling. Er det godt, at man har flødebolle master? Det er super duper. Er det for lidt fint? Det er så virkelig lækkert.